det vil jeg da sige, det var da også en, måske den største opmål. Det vil jeg da sige, det var da også en, måske den største opmuntring omkring FC Helsingør. Det var jo det meget høje tilskuertal mod OB i mandags. For de sidste sæson med de tre oprykker, der var ikke så meget eufori. Rodriguez med indlægget. Det er godt. Det er et selvmål. Og 1-0 til SønderjysK. Der blev de altså taget på seng med højere tempo. Og det er Tinkernakkel, der har sidste fod på. Altså også målscorer. Rodriguez med indlægget. Bajsø ind i banen. Åkvist her på kanten. Han kan noget med bolden, Åkvist. Det er der slet ingen tvivl om der. Og så kommer der afslutning på fra André Riel. Jeg kan tænke smart aflevering for Åkvist. Og lige med puff. Ydersiden der. Rømer. Tværgående til Simon Poulsen. Det er vigtigt, at vi får sat tempoet igen. Så nu husker, det var noget, det de havde med sig ind på banen. Højt tempo, høj intensitet. Gregor Jakobsen her. Og det er Mikkel Ure, som lige mangler det sidste i afslutningsøjeblikket. Vi skal ned på Villavejene her bag ved stadion for at finde bolden. Ja, de er kommet godt efter det. Efter 0-1 mål, og det er de også. God ryk her. Sinkernakkel sætter Helsingør-arbejdet på overarbejde. Her kommer Rodriguez med et flat indlæg ind mod Mikkel Ure. Sættet op er jo stort set perfekt. De kan åbne visen i morgen, som stillingen er lige nu, og finde sig selv på toppen af Superligaen. Rikke Olsen med indlæg. Åkvist. God mulighed til Helsingør, der er mål. Den går ind. Den triller forbi Milic. Og det må man sige, der hakket de til den, da der var tid. Helsingør. Vi tæller Helsingørs spillere i Sønderjyskens fælde. Jeg tror, det er første gang i hele kampen, at der har været fire mand. Bajer med fra den venstre vingbak. Åkvist er med i feltet her. Han scorer. Sikker scoring. Og Riel er der, og Anders Holst er der. Op langs sidelinjen finder Riel. Masser af tilbud af den offensive type her. Olsen med indlæg, og det er godt. En til Åkvist. Kæmpe mulighed til Helsingør, som de får tilspillet sig. Kæmpe mulighed til Helsingør for at komme i spidsen. Mette Mads Let. Besøg rammer Åkvist ved forreste stolpe. Uha, kommer problemer der. Åkvist! Og der er mål! Der er mål! Dobbelt målscore, Mads Åkvist! Og det er en konsekvens af en fodboldkamp, der mere og mere tippet Helsingør-vejen. Og så Mads Åkvist med højre i første halvleg og tager vist lige en afretning undervejs. Men hvor kan han da være ligeglad med det? Han var hyper veloplagt i den første halvleg mod Hobro, hvor han så måtte lade sig udskifte tværs over Danmark, hvis det holder det resultat her. Her er en god hovedstødsmulighed til Martin Fisch, der har søgt med frem. Og kan der komme et afsluttende pres fra Sønderjyske, som er ved at indskifte William Tchouaméni. William Tchouaméni. Riel sejler hen. Og så kæmpe mulighed til Martin Fisch. Den tyske målmand. Holder Sønderjysk ind i kampen. I håber om at få et point her. Og der bliver han altså også snydt. Den bagerste mand der. Og er der straffespark. Der er ingen tvivl hos dommeren, som peger resolut på pletten. Henrik Snor på Ure. Ude af det, Helsingør. Nu er det Sønderjysk, der har chancen for at udligne. Og det gør de ikke. Knaller den over målet. Og Mikkel Brun knytter næverne og giver krammer. Ja, det er det jo bare. Jeg ved, hvordan de fandt frem til, at det skulle være ham. Case Laugs. Petersen får ikke lov til at sætte den op. Christian Lønstrup sikrer FC Helsingør de første tre point i klubbens Superliga-historie. Især takket af ham her, Mads Åkvist. En stor kollektiv indsats, efter de var kørt. Jeg stort set ud af brættet i det første kvarter.